Sådan. Og sidste ting. Der. Tina, der skriver. Ah, mit eksamensopgave skrive ud, var lige umørt til det her opslag. Hvad skal jeg ellers lave? Gud. Jamen, er det frækt at sige, pas på din vægt? Måske. Jeg troede, du kunne lide dem choppy. Det kan jeg også. Sådan. Det er mere at holde af. Du er ikke bare at lave alt muligt andet, der holder mig hen, så går jeg helt amok. Nej, men du får jeg jo løst til et eller andet, jo. Jeg burde nok næsten spise noget snack i stedet. Altså, hvis det var alternativerne, så... Ja, med det. Hallo? Hallo? Nej! Lort spil. Hvorfor gør du det? Jeg ved det ikke. Jeg er for utålmodig, mand. Så... ret mange. Der er... De er glade for ære, de får så mange til. I hvert fald 5, jeg lige kan se. Ja. Ja, jeg skal sgu nok ikke have nogen op til mig. Så gemmer vi lidt. Næ. Okay. Lidt flere. Ej, hold dig væk. Lidt flere. Shit. Ja, samle jer i en klump. Ja. Yeah. Nej, ikke herop, ikke herop. Man skal okay, så den petrified. Jeg ved ikke, om man skal kaste en charm, måske, eller der er måske lidt for mange til at determine at sætte lid på. Vi skal i hvert fald have gjort et eller andet, som... Ja. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu også der. Nick!
altså det kan i hvert fald nakke en af dem på en tur, når de har minus 20 i ære. Spørgsmålet er, om man skal være noget andet smart. Meget den der koster. Så nok den der lige foran dig, så charmer jeg den der lige foran mig. Okay. Ja, se, den her, der koster fucking 8, men så har jeg 3 tilbage. Og det er selvfølgelig ikke nok til at kaste rain, som koster 4. Mindre. Så koster den 5 til gengæld. Det kunne man også. Og du kunne nok ret i at få lagt den her mere. Prøv at det gør. Håber jeg. Fuck. Okay, det var så ikke. Ret mange hitpoints åbenbart. Lad os se. Spørgsmålet er, at du får mere ud af. Fuck. Jeg ved, om jeg skulle kaste den der... Bombe? Love bomb, eller? Love bomb. Så i hvert fald bare få nogle af dem hernede, måske. Ja, hvis man kan. Kommer til at få tæske, eller? Det kommer ikke til at undgå at få på tæske, altså. Hvad mindre du kan kaste sådan en ram. For rampen og foran der de to dernede. Ej, hold nu op med det der! Hvad fanden da? Jeg kom til at kaste uden at det er dem her to, der står lige... Som bliver ramt? Ja. Så gør det. Hvorfor ikke? We love you! We really love you! Chance to resist 88%. Godt lå dig om, når man var fan af savet. Ja. Altså jeg havde savet, inden vi havde begyndt battle. How many eyes does a bull have? Det jeg tænker på at gøre næste gang, når bruger jeg en scroll. Så koster den mindre, at den kaster drain, og så kaster jeg den der blaster. Ej, de kan slå 3 gange. Spidey. Åbenbart. Ha. Ha. Flægter noget. Fuck, hvor det vildt, de har så meget. Ja. Vi har ikke rigtig noget ground control. Fuck. Fuck, hvor er det vildt, mand. De bare har så meget. Yep. Slow fail. Alt failer bare mig. Okay. Så ved jeg ikke, hvad fanden...
Så bliver vi jo nødt til at bruge et eller andet. Nice. Nice. Fuck, så kan jeg bare ikke mere nu. Jeg kan ikke nakke ham der. Hvis du kan få ham med hitpoints, der får ham ned, så har jeg, så jeg kan ramme dem begge to og nakke dem. Hvis du de andre vil nok komme op. Jeg kan ikke, jeg bliver nødt til at rykke mig, så får han et tag. Ja, men bare slå ham. Face the unending darkness. Okay. Jeg har 115% chance for at freeze ham. Det er også bare alt min der er 115% chance for at gøre noget. Ja, jeg tror at de har så meget resist, så det hvis det æder det hele i hvert fald, så vil jeg næsten sige brug. Normal attacks? Ja. Nej. Så kan jeg slå Arctic. Det er fordi den koster fucking 4 action points, fordi det er level 19, mand. Så jeg kan kaste den én gang. Nå. Det vil gøre alligevel. Og se, det gør lidt mere ondt, det der. Jeg kan lidt gøre mere af det. Så må jeg lige prøve at se her. 125% chance. Så skifter den. Så må de fucking gerne blive dernede. Prøv at se om Nick han holder. Ja, han holder ikke meget længere. Ja, okay. Ah, han kan faktisk høre os begge to. Gilden kan høre os begge to på YouTube. Han kan sidde og følge lidt på sin iPhone. Jeg er jo bare meget lav. Du tog ikke meget øje.
Nå, jamen jeg er også vigtigst at høre. Ja, det er det. Så, ikke noget med at svinde min bror til i hvert fald, så jeg følger med. Nej. Nu blev jeg også nakket for helvede. For det? What? Ja, den der fucking spider skød på mig. Lige ned ved siden af dem, tror du ikke, det er en god idé? Det kan jeg da godt. Nej. Den der store, eller foran? Jamen, jeg mener sådan længere bagud, om bag træerne her. Nej, fordi det med afstanden bliver også bare for stor. Hvis jeg skal gøre noget ved dem i hvert fald. Så bare samme sted, mere eller mindre. Præcis det samme sted. Nu skulle man lige have haft den der, hvor man får fuld liv. Ja, åh ja. Nå, men Nick, han kan måske... Ah, han kan holde en runde mere, men jeg kan prøve at blind en af de der... Mud Huntresses. Hvis det er. Ja. Jeg kan ikke nå at nakke nogen af dem helt ned i hvert fald. Lad os prøve... Så er jeg heller ikke mere, jeg kan bruge det. Freeze, det kræver 5 meter. Jeg kan selvfølgelig kaste en wall der, ligesom jeg... Som jeg har gjort før. Som der rammer alle tre? Nej, der rammer i hvert fald de to derovre, der kan jeg jo placere. Men jeg ved ikke, om den freezer dem væk, men det er jo den her, du ved, så laver den is også, ikke? Når der nu er, men det er jo der super runder til. Ja, men hvis det så næsten holder dem ude, så... Det gør. Ja, altså, dem prøver jo... De saver mod freeze jo, ikke? Jo, men jeg mener, at de... hvis de er inde i muren, så mener jeg bare ikke, at de kan gøre noget. Prøv. Uanset hvad, de der spiders der, de skal også bare skyde på mig en gang, så er jeg død. Det gjorde det den rigtige vej. Og den er i hvert fald... Den er frozen. Det er han så ikke. Nej. Og han slår en gang på Nick, og så kommer han ellers løbende op til dig. Fuck, og de har deres tur før dig. Yep. Oh man. Jeg bruger alle dine extra points. Yes. Idiot. Ah. Godt skud, eller hvor er det fint. Nice. Åh, puha. Så er den væk igen. Nå. Okay, hvad skal vi... Ah, jeg bliver nødt til det værste. Jeg bliver nødt til at skifte den herude. Okay, jeg fik det flere gange. Så hvad gør vi nu? Ja, jo. De bare ikke skyder på dig. Nej, det er mig.
den her komme ned til? Ja. Bare for at distrahere. Ja, hvor hyggeligt. Maximum full tension. Bare ved med at slå på det. Nej, fuck. Kom du ud af det der? Så kom der spørgsmålstegn. Ja, det var den allerede før, der var den ikke frozen længere. Ja, det ved jeg igen. Fucking imponerende, mand. Ja, der er alt andet med dig. Ja, åbenbart. Nej. Nå. Hvad kan det? Petrify eller sådan noget, ja. Den kan lave den der poison thingy, som du har gjort. Nej, den kan jeg selvfølgelig ikke se. De havde høj resist mod poison, havde de ikke? Det kan jeg ikke se. Jo, jeg mener kun det var... Ja. Nå. Nej, for fuck. Oh my god. Så Spidey. Oi. Ja, der står også Spider og healer ham. Nej, vel? Jo. Han får det også. Han er nået længere ned, end han var før. Ja. Nå. Det betyder kun, at jeg kan hente... Hvad er det? Ja, de har over 100% i poison, har de ikke? Nå, nu kan jeg tjekke. Nej, 50. Det er Earth, de har 150 i. Fuck. Earth Elemental. Nå, vi reviver dig igen. Hvor de har en masse. Hvor går du nu hen? Samme sted. Nå ja, det er måske lidt længere bagud. Så er det lige nøjagtigt ikke nok. Nej. Ja, så kan jeg lade. Sådan, mand. Så han blev healet over lige ved den her. Okay, det vil jeg. Ja, okay. Okay. Du kan endelig bruge en hel tur på bare at blast dem til noget, og skulle se, at de er minus 30. Give me a break. Den
gør nu. Ah! Fuck you, motherfucker. Så den sidste, den er dernede. Kan jeg så ikke gøre mere ved. Latterlig mange hitpoints, de har. Nå. Der kan de fucking få den der mand. Crap. Jeg håber, at den inden var, at Huntress igen går med spider op i næste tur. Den er frozen i to ture, så det er altid noget. Ja, yeah, hvis den ikke saver. Hvorfor gjorde du ikke det til at starte med? Jeg havde allerede brugt den en gang, så tror jeg, jeg startede. Nå ja, det var ham, der stod lige op af dig, han savede. Ja, det gør der var lidt. Jeg kan ikke huske det. Aha, forstås. Fuck. Jeg kan ikke ramme den herfra. Hvor du bare skal fra. Så. Mercy on your soul. Det er okay, XP. Men altså, jeg vil da hellere over at nakke de der eyes der, som hun siger giver, kan nakkes i én tur. Yep. Og som giver 5.000. Åh, oh, shit, ja. Jeg rendte lige ind i den. Okay. Der er sådan en grund til, at man skal nakke dem i en runde. Jamen, hvordan... Noget du måske ikke engang at se. Jeg nåede ikke at se en skid overhovedet. Den havde første... Ja, det er vildt, at den ikke, men den ikke går ind i fight mode. Det gjorde den også. Nå, hvad så? Men den havde før tur før mig. Seriøst? Ja.
Jeg har 23. Jeg har 24. Jeg håber det er nok, der kommer den. Hvad fanden gjorde vi ikke det? Fordi vi var out of combat. Nå, så skal vi se om du har eller så har vi et problem. Ja. Den giver meget skade. Hvor meget gav den i skade? 2000 eller et eller andet? Ja, den nakkede mig i et hug i hvert fald, så... Hvis vi gør det for næsen på den. Jamen det er det. Det må vel være den eneste mulighed. Hvad er det, de har ændret? Se. De andre får heller ikke XP fra dem, siger de. Så vil du være, vi gør bare som du gjorde til at starte med at skyde dem inden så langt. Så må det jo være, fordi de har ændret det. Ja. Sagtens være. Det var inde på Reddit, jeg så det. Ja. Sagde de også alle de der mod lords der, så plejer jeg at komme i parties 5. Nå, der var den. Glimmering pile of gold. Finder det der hernede, så er der også noget, man kan gå ned i en tunnel. Åh, der er en.
Nej, står du stille, mand. For helvede. What the fuck? Fuck, fucking. Hey, nice. Det er totalt amok. Gider du ikke lige, lige at repair dem her? Eller ikke dem her, den ene af dem. 23. Der er endnu ikke noget til nabohjem der. Ej, så skal du lige identify den her. Ellers er der en ring, 25 air resist, og blok anti-skill, de er meget... Helmet, 47 armor, der er unbreakable. Det er også vældig meget. Full plate armor, lige meget. Chest piece. Jeg ved ikke, om du kan bruge den. Det er i hvert fald dex. Det kræver dex. 88 armor. 21 air resist, 1 initiative, 1,1 movement, og inflict burning on contact. Det var chest. Ja. Lige meget. Okay. Så er der et chest piece her. Det er en robe. 82 armor, 2 dex, 25 water resist. Ja, lige meget. Men du overvejede. Flyv lige lidt Okay. Så er der ikke mere. Hvad sker der så med det der pile of gold? Jamen, be my guest. Nå, lad os lige se. Siger de ude noget? Kill, Nej, der står. Nå. Hvad nu? Oh, fucking ham der, der kom frem igen. Okay. The Mad Mage's Mace. Ja, yeah, okay. Hvor er den? Fisk. Den kom bare frem i loggen. Okay, men den siger... Ja, okay, godt. Den skriver, den nævner de også. De skriver nemlig her. Men det er sjovt nok, for de har jo så skrevet, efter at vi encounter alle de her eyes og nakker og masse. Så skulle vi jo gå eastwards. Explore the swamp, kill the eyes, while making our way east. You will meet Belagar again. This time he opens a teleport way to his maze.
puzzle is quite easy, and you will probably solve it in 10 minutes. So just going back to the swamp bay after watching the hut. Ah, there, okay, yeah. Nugget by enemies first, the guard and the gate. Så lad os tage den der maze, og så skal jeg fandme i seng. Fuck ja, jeg glemmer, at du skal noget i morgen, jo. Ja. Okay. Hvordan fanden gør vi det? Hvor er den? Den er åbnet op, så der man bare kan gå derhen. Phantom Forest, Belagars Maze. Det er jo så fordi, at når der ligger kødben derinde, og man polymorfer til hund, så går den så hen og tager det der kødben. Ja. Fisk til kat. Så ved jeg, hvad den tredje er. Så vi skal i realiteten polymorfe den nu til en kat. Det er alt afhængig af, hvad vej vi skal selvfølgelig, men det nemmeste er jo ja. Vejen udenom. Nej. Det er vel for det hen til en af dem, der går jeg ud fra. Spørgsmålet er, hvad retning der kan gå. Kan gå skråt, eller kan bare gå... Jeg tror kun, der kan gå fra felt til felt. Ja, ikke? Men hvis det er fordi ellers så vil der være to muligheder, den kan tage. Ja. Så det er kun ja, lige ud og til siden, og whatever. Okay. Så er det jo bare om, at den skal hele vejen. Det er alle de der grønne ligger. Så får lov til det. Nå, vi må lige se, hvordan det fungerer. Nu vælger vi bare en retning. Vi kan bare tage... Ja, hvad for en af dem skal den tage? Så prøv at fisk. Fisk. Ja, hvad for en af dem? Jamen, som du sagde, den kan jo gå en retning. Den kan ikke gå skråt, jo. Nej, men jeg mener, der er to grønne fisk. Nå, undskyld. Nå. Jeg ved ikke, den skal lige æde sig vejen over til, hvad det går ud fra. Tror du ikke det på den måde? Ja. Seek their preferred food. Seems sensible enough for a magical floor maze. Og den fortsætter bare inden, at man Okay, så bliver det ikke fisken. Kan ikke mere. Nej. Og hvad var jeg går den så? Okay, heldigvis. What? Ah! Har du stadig lavet den om til en rat? Ja. Jeg skal gå over til den derovre. Så er der en dør, der åbner sig. Det må vel være... Så hund og hund. Nej. Ja, så tag den der.
at tage hunden. Okay. Og så fisk. Ja. Ikke den vej. Jeg sidder og slikker sig. Er det dig, der kontrollerer den nu? Overhovedet ikke. Okay. Jeg prøver bare at få den til at... Nej, ikke den vej. Ja, og så tag den der. Kom så. You can do it. Nej, ikke den vej. Bad doggy. Nej, ikke den vej. Fuck. Ja, og så hun. Og så gå... Nå, det er ust, det der. Det skulle være ust. Den der vej, og så hov. Den der. Yep, go, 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 go. Hvad er så åbnet sig? Så er der åbnet sådan en dør her. Der var en chest. Ja, okay, ikke noget... Faktisk ikke noget for os. Måske... Send it over. Ja. Bring it on. Ja, tag det, fordi... Hov. Ja, ellers er det fire items, jeg skal tage og sende til dig. Du må lige så godt tage det selv. Det var forhåbentlig ikke den klods. Saver lige igen. Ah, gold. Gold, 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 gold. Giv mig gold. Come on. Du kan klikke hurtigst. Come on. Nej, så er det gold. Du er op imod jøden, det ved du godt. Ja. Det er fandme umuligt at have noget med jer at gøre, mand. Ej, jeg siger, det var 10 minutter. Hvis det virkelig var det, ikke? Det var det åbenbart. Så der er bare en quest i chesten her. Der ligger en scroll, et blank skillbook her. Boots, eggs. Okay. Det var så det. Det var det. Det var fandme de hurtigste 10 minutter, ja. Ja. Yeah. Skal jeg selvfølgelig lige prøve. Så næste gang, så skal vi igennem det hele igen. Ja. Så tager vi lige så godt tilbage til byen, og så... Ja. Hvad for en app? Det ved jeg ikke, det bestemmer du. Spinning on it.
33 armor, 20 earth resistance, 24 air, 1 bartering og 1 lucky charm. Belt, 2-handed lock, 8 body building. In Saran, 2 strength, 2 dex, 2 earth resist. Unlock a resurrect skill. Det fik vi sgu ikke meget ud af. Jeg fatter stadig ikke, hvad der er blevet af de der, jeg har læst. 8. 8, 2, 4, 6, 7. Secrets maps der. Og der sker bare ikke noget. I've already read this. Nej, men noget af det har jo været... Jeg er kommet i den der log. Ja, fordi da du læste alt det der op, i hvert fald, der blev den der log der, den blev opdateret. Nå. Men altså, hvad for nogle af dem, der er hvad, det aner jeg ikke. Der er godt nok nogle forskellige. Ja, jo. Prøv at se her. She restocks every time. Fanden er det snart. Bug med hende der Teller of Secrets. Så she sells 2 powerful books for plus 1 attribute and plus 3 ability points. Det synes jeg da ikke at se. Nej. Skriver, eller de heller ikke oplever, at hun skulle have de der bøger der. Der er nogen, der siger, at hun bruger af 2 bøger. Jeg ved ikke, det måske er det først kommer senere. Der skriver her, Monday secrets, a secret chest and locations, secrets of stars, and locations of bloodstones or starstones,
a secret of trade or locations of skill books. May seem trivial, but a couple of skill books are unique, only found this way. Men, det er så tilbage fra 2014. Nej. Ja, det er skrevet i 2014, den her sag. Så I kender nogen, der skriver, det er en halv 6 måneder siden. One of her tombs grants 3 ability points, the other grant 1 attribute point. The effects are permanent. Det var det der, som du sagde. The secrets give clues to the location of hidden chests and maybe some side quests. You can find them without buying the secrets. When you learn one, it shows up under the secrets tab and you open the map. Så det, kan du huske, det var også det, du selv nævnte i realiteten, at det var en secret. Jo, det dukkede op i den log. Ja, de der secrets. Ja. Det der ligger under secret hos mig, det ser altså ud til sådan noget rødt, så det bliver rødt. Jeg ved ikke, om det betyder, at de er klaret eller hvad. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. To drop by my liege. As always, be welcome. We did a monologue, so we need secrets. No, it's not really okay. Yeah. Og det kan for fuck's sake ikke være alle sammen, vi har taget. Jamen det er det, jeg tænker på, altså. Det var my thoughts exactly. Okay, han har altså nogle pænt seje våben, ham er til dig. Jeg ved ikke, om de er. Hvem har det, dem jeg lige har solgt så? Nå, ja. Så er nok. Nå, ja, okay, jeg kan også godt se, at han har ikke så mange penge tilbage, så jeg tror bare, jeg får dufter igen. Where the wind blows, the goddess breathes. Where the rivers run, the goddess weeps. How can I connect you to our eternal goddess, my friend? Altså bare fordi de vejer jo fucking helvede til, så når jeg render rundt med sådan 6 stykker af dem eller et eller andet, så koster det altså lidt. Hvad vejer, mine wands vejer en halv. Ja, de vejer 2 stykket. Chest, den var du lige glad med. Slap af, med 6 i armor. Så også bare, det kræver armor specialist. Du var lige glad med den her 2 strength, 2 dex.
Yes, greetings, friend. Her greatness gave us fire, her greatness gave us earth, and my savvy brings you spells at the best rate in town. Come, give me your best offer. Ikke noget. Jeg skal bare se, hvor meget jeg kunne have i de forskellige skills. Så prøver jeg lige der. Eller det kunne jeg selvfølgelig også bare gøre, selvom du hoppede af. Jeg bliver bare lige nødt til at se, hvor hun har fået de der tunes der. Hvor fanden er det, hun er henne? Nej. Godt, de bliver hos dig. Fint nok. Nej! Dammit. Hvor fanden er det, vi skal hen? Hvem var hun hen? Hvem? Tell our secrets. All of heroes. Det er der, hvor man Ej, lad være, gå væk med jer, mand. Næ. Holy fuck. Når du har samlet dem alle sammen op, så kan du splitte dem. Ja, det ved jeg godt. Ja, hvorfor fanden snakker du så om det der med, at man skulle... Jeg vil bare overføre kunne... dem. Jeg vil bare overføre dem til dig, så kunne du gøre det. Nå. Ja, det... Det ved jeg sgu da godt. Det er helt rigtigt. Jeg tror bare ikke, at jeg har tænkt så langt. Altså, jeg vidste, at du ikke kunne gøre det nede i chesten, når man skulle have dem på sig for at gøre det. Mm. Så er det jo lige meget, om det var... Hvor fanden er hende der Teller of Secrets, mand? Jeg kan ikke huske, hvor hun er henne. Oh, it's you again. Det er jo ikke her, ja. Nej, gå væk med jer. Ja, gå og stamme hende derovre. Det er her, kom nu. Kom her. Finder det hen? Ja, sjovt nok så hedder den Hall of Secrets. Den lån, når det er man kommer ind det der sted der, så i stedet for at gå lige ud til de der folk, så skal man gå til venstre.
Du kan godt se, hun har de to tombs. Det vil vi gerne Nej, købe. Nej, det kan jeg ikke se. Nej, det kan du ikke. Spørgsmålet er, om du så også får muligheden for det. Efterfølgende. Men lad mig lige se. Det kan jeg ikke her. Se hvad jeg er først. I give not you for lost. From this descent, celestial virtues rising will appear more glorious and more dri- Så prøv lige at fortælle mig om hun har, når du går derover. Hvad? Jeg skal snakke med hende nu. Jeg vil se, om hun stadig har de books. Ellers så kan det være måske, at efter næste level, så har hun dem, ikke? Det er jo de der books, der gør. Eller har hun kun alle de der maps der? Hun har kun maps. Jeg har ikke set, så prøver vi lige at se, hvad der sker her. Hvad sker der der? Ja. Så i den for de books, der fik jeg... Jeg fik 3 ability points. Er det ikke det, de hedder, dem der ligger i weapons og defense og skills? Jo. Og så fik jeg 1 skill point, man kan lægge strength, dex, int, kunst, speed og perception. Ja. Men jeg vil bare lige prøve at se, om hvornår hun... Jamen, det gør hun sgu nok bare for... For hver level, ligesom de andre, de får nye ting. Tror du det? Nej, lad mig lige se her. Can find 2 more books plus 1 attribute and 3 ability points in the last chest at the end of time. Jeg kan ikke lige finde ud af hvor jeg er. Two players. Der var jo den der bug der, så de nemlig respawnede hver level. Og det har de fjernet. Okay. Så er der en gut, der skriver her. They used to respawn every few hours. Then they patched it to respawn only on level up. Ja. Og her, det er 2016, står der.
know the bug fixed in Enhanced Edition, so we can't buy more books as level ups. Jamen det ser ud som om, at det kun er, i hvert fald indtil videre, hvad jeg kan se, at det er kun de to bøger, hun har. Lort er lige om. Så spørgsmålet. Så kan vi jo bare gøre det, at der er vi en bog hver, så der er en af os, der får der til at kunne lægge et strength og dæk sig, så den anden kan få den anden, der giver de der tre. I give not you for lost. From this descent, celestial virtues rising will appear more glorious and more dread than men tror jeg ikke, det er sådan en engangs. Jeg måske lige sige, body mastery. Auto, simpelthen den. De siger, du, der kommer også, der er fire af den slags bøger i hele spillet. Sige, ikke? Hvor de siger, at to af dem de ligger oppe i den der end of chest thingy. Jeg ser, det var den her, ja. Men hvis du mangler, fordi hvis jeg bruger den, der giver plus 3 i ability points, så kan jeg nemlig komme op og så blive master i Hydro. Så kan du vælge den anden og smide en i Dex. Det er det, du gerne vil. Ja. Er det ikke det smarteste måske? Og så får vi i hvert fald... Så kan jeg begynde at bruge den der... Master skill thingy. Det koster 6, de koster 6.000 stykker, de der bøger der. Og så kan vi lige se om... Fordi det er også forskelligt, hvilken patch man har og spiller og sådan noget. Så vi kan lige se, hvad der sker efter, at vi er levelet op, og hun har fået nogle nye. Og hvis hun ikke har, så ved I i hvert fald, der er... tre gange den slags bøger i hvert fald. Ja. Nu må jeg gøre det her. Sådan der. Så kan jeg... Du kan bare gå over til hende og køre den anden. Så skal du bare read den som normalt. Kan du købe noget sådan? Ja. Okay.
Hvor fanden er den henne? Den ligger i din inventory, når du køber den. Så skal du bare dobbeltklikke på den. Så du købte den fra hende, ikke? Den havde den jo liggende, ikke? Det er sådan en rød bog. Ja. Ah, oh, fuck det her. Den ligger under crafting. Ah. Eller ingredients. Okay. Ja, så fik man en. Ja. If you believe yourself worthy of rifling through my ample treasures, I do dare you to prove it! Find my four sisters, no more than one in each of the realms of your wide world, and each by each, you'll discover how to open me! All the way up! That is a good question, Zigzax. One without a conclusive answer, though its resolution may lie in conception. Where you chronicle, I both chronicle and create. Where you arrive at conclusions, I spin origins besides. The loot changes. I wonder how much of a spark it takes to zap a human to vapor. Seth, have you seen my magic box? It's got all kinds of wonders stashed inside. You know what a great jokes! Oh, I could tell a joke or two. Free on a good day! That's a nice ring to it, doesn't it? Oi, det kan vi jo bare gøre næste gang. Der står eventuelt, hvor det er, du kan... Eller der står præcis, hvor du kan finde de tre andre chests for at åbne den, der er her i år. Hæfner. Jeg hørte, hvad jeg sagde. Der er, man kan kun åbne den her, når man har fundet alle hendes søsters chests. Så det kan vi gøre næste gang, der fortæller de også, hvor du finder dem hen. Så vi kan åbne den her. Okay. Okay, jeg vil lige teste én ting af, så... Ja, men jeg er der for nu. Alright. Yep, vi snakkes ved. Ja, så godt. Ja, lige med. Hej. Pleasure, Sir Imp. I'll embroider it in the first volume of your all-encompassing. Aye, aye, Captain!